Velkommen til Badass. Og husk, ikke tænk, bare gør det. Hovederne! Så skal jeg skynde mig hjem. 3, 2. Ej, nej, har du fået lov? Hvem bliver sur? Ja, hvem gør faktisk det? Hvem bliver faktisk sur på? Gangster rap. Godt. Din nummer? Okay, husk ikke tænk, fuck, gør det. Ikke tænk. Okay, jeg svinger du. Da jeg svingede mig ud, der var jeg sådan... Ikke tænk. Jeg gør det fandme ikke, men så... Ikke tænk, hvad gør det, Laurits? Ikke tænk, bare gør det. Svinger du? Ja. Nå, den gren, jeg svingede med, jeg lige knækkede, så... Ikke tænk, hvad gør det? Den har varet 1 minut, den her video. Ej, Er det sjovt? Var det koldt? Må jeg stoppe dig? Fuck! Må jeg stoppe dig? Jeg har allerede gjort det, siden du får gang med. Den der bund, ikke også? Cook! Let him cook now! Let him cook! I said let him